nogensinde undret over, hvordan det kan være, at man falder ned igen efter et hop? Eller hvordan det kan være, at man står på den anden side af jorden og ikke falder ud i rummet? Velkommen til Science Show. Vores verden er fuld af kræfter. De er overalt omkring os. Men den kraft, vi skal snakke om i dag, er tyngdekraften. Tyngdekraften blev opdaget af Sir Isaac Newton. En dag, da Sir Isaac Newton var på besøg hos sin familie, så han et æble falde ned fra et æbletræ. Det var det, der gav ham hans idé til tyngdekraften. Vi har alle sammen hørt ordet tyngdekraft, men hvad betyder ordet? Hvad betyder det for os? For at finde ud af det, bliver vi nødt til at lave nogle eksperimenter. Vi skal tale med vores videnskabsmand, og vi skal til månen og til Jupiter. Men for rigtig at få en forforståelse for, hvad tyngdekraft er, skal vi tale med vores videnskabsmand, Bastian. Tyngdekraft, det er den kraft, som holder mennesket og andre objekter, altså ting, ned på jorden, op på overfladen, så vi bliver på overfladen. Tyngdekraften er videnskabeligt sagt baseret på jordens vægt, og det er en tiltrækningskraft, det er derfor, at månen for eksempel bliver i omløb omkring jorden. Det er også tyngdekraften, der gør, at vi bliver på jorden og falder ned igen, når man for eksempel hopper. Tyngdekraften er defineret ud fra tyngdeaccelerationen gange masse. Masse det er et andet ord på vægt. Tyngdeaccelerationen har du sikkert ikke hørt om, men tyngdeaccelerationen er en tiltrækningskraft. Så hvis du har vægten af et objekt, og du har tyngdeaccelerationen, så kan du altså regne ud, hvor meget tyngdekraften påvirker netop din ting. Virker det indviklet? Lad os prøve at se, hvordan tyngdekraften påvirker vores forsøgskanin. Forsøgskanin 1 vejer 45 kg. Ganger man det med tyngdeaccelerationen, så er man defineret som 9,82 Newton per kilo. Så går kilo ud med hinanden, og derfor får vi Newton tilbage, som så er 441 Newton. Det vil sige, at på vores forsøgskanin 1 påvirker tyngdekraften hende på med 441 Newton. Forsøgskanin 2, 50 kg gange 9,82 Newton per kilo. Kilo gange kilo går ud, så vi har kun 491 Newton tilbage. På mig selv, 80 kg gange 9,82 Newton per kilo giver så 785,6 kg Newton. Tilbage til studiet. Tyngdekraften findes overalt i universet, men i forskellige former. For eksempel så er månens tyngdekraft en sjettedel af jordens. Det betyder, at vi bevæger os anderledes på jorden i forhold til månen. Det vil vores rapporter nu fortælle om. Den kraft, som trækker i mig, er mindre end på jorden, men den er stærk nok til, at jeg ikke flyver ud i rummet. Mine bevægelser er langsommere, og det tager mig længere tid at komme ned efter et hop. Jeg er langsommere, fordi tiltrækningskraften er mindre end den, vi kender på jorden. Vi ved nu, at jordens vægt og tiltrækningskraft spiller en rolle for dens tyngdekraft. Men de alene er ikke nok. Vores jord har en atmosfære, som kredser omkring den. Vores jords tyngdekraft holder atmosfæren fast. En atmosfære er mange forskellige luftlag. På månen er tyngdekraft en sjettedel af jordens, og derfor har månen ingen tyngdekraft. Virker det indviklet? Et andet sted, tyngdekraften er anderledes, er på Jupiter. Vores rapporter vil nu give en forklaring på Jupiter. Vi ved nu, hvad tyngdekraft er. Tyngdekraften er jo den kraft, der får os mennesker til at kunne gå på jorden. Men kan man modstå tyngdekraften? For at finde ud af det, bliver vi nødt til at tage til vores videnskabsmand, Sebastian. Tryk er kraft over areal. Tryk det er det, der er over os og som presser på os fra atmosfæren. Der findes mange former for tryk. Lufttryk og vandtryk for eksempel. Og trykket spiller ind på alt, ligesom tyngdekraften også gør. Trykket, som vi mærker her på jorden, det er luften over os, som presser ned på os. Selvom man ikke skulle tro, at luften vejer noget, så er der altså stadig en masse små partikler, som vejer noget. Alene så er de meget svage, men sammen er de altså stærke og presser meget hårdt ned på os. Så tryk, det er altså den mængde luft, der over os, som trykker ned på os. Jo højere oppe du er, jo mindre luft er der til at trykke på dig. Så derfor, hvis du er på toppen af Mount Everest, så giver det mening, at trykket er lavere end nede ved havoverfladen. Tilbage til studiet. Nu skal vi så prøve at lave et forsøg og se, om man kan trodse tyngdekraften. Og til det så skal vi bruge et glas med vand. Her er farvet vandet blåt, så man bedre kan se vand. Så skal vi bruge et spækbræt og en kniv til at skære enten noget pap eller noget plast ud. Men jeg har snydt lidt og skåret det ud i forvejen. Så nu tager vi og lægger plastikken oven på vores glas med vand og lægger 3 fingre på.
Nu skal vi passe på, at der ikke kommer noget luft ind i glasset. Så vender vi glasset, så vi kan se, så rører der ikke noget vand ud. Og det sker, fordi der er undertryk her. Undertryk, det vil sige, at der er mindre tryk her, end der er udenfor. Derfor falder vandet ikke ned. Vandet trykker ned på plastet i et forsøg på at komme ud på grund af tyngdekraften. Men der er undertryk herinde, det vil sige, at der er mindre luft heroppe i glasset, end der er udenfor. Og det vil så sige, at undertrykkets virkning på plastet er større end tyngdekraftens virkning på vandet. Og derfor så bliver vores plast oppe, og vandet falder ikke ud af glasset. Hvad så, Julie? Hvordan var håbet? Det var rigtig fedt. Men vi har desværre ikke mere tid for i dag, så vi håber virkelig, at I har lært en hel masse. Hej! The Science Show.